Du kommst. Det er udlæbende, hvad de magasiner. Der er ikke nok i ham. Nemlig. Ja, jeg kan jo ikke skyde på din egen skive mere. Hvis du vidste, hvor ikke jeg smidt over din. Der kan jeg heller ikke ramme. Ja. Det er jo heller ikke noget nyt. Ja.